er faktisk lidt spændt på at sige, hvor langt er de kommet. Det er kun 2 dage til. Sådan der. Sådan. Det er første gang museumsdirektør Torben Grøngaard Jeppesen skal se den færdige udstilling. Skal jeg have headset på? Ja, det kommer her. Det er fantastisk, når nu at man både får lyden, altså den fortælling der er. Det er en meget fortællende stil, ikke? Det er ham, der for 10 år siden stod i spidsen for visionen om at udvikle et nytænkende museum om eventyrdigteren. Hold da op, så skifter det til gult og indendør. Hør kirkeklokkerne. Andersen er jo levende ude i verden. Han læses utrolig meget og elskes mange, mange steder i verden. Fordi hans fortælling er jo hele tiden, hvad tror du nu er rigtigt? Du kan drage dine egne konklusioner. Og det er jo derfor, at de eventyr stadigvæk er levende. Ideen er, at man som besøgende træder ind i Andersens univers. Den ligger simpelthen ind, at nu skal vi igennem det her mit livs eventyr. Ja, men det var jo ikke en dans på roser. Gæsterne udstyres med høretelefoner og er med i et rollespil med masser af humor. Den her er ikke en udstilling, hvor nogen kommer og fortæller, sådan var det. Den er hele tiden skifter, og den kan skifte mange gange, hvis du går tilbage. Det er jo legen. Og den leg er jo så karakteristisk for H.C. Andersen, ikke? Ligesom i eventyrdigterens verden taler genstande, planter og eventyr til gæsterne og vil noget med dem, afhængig af, hvor de bevæger sig hen. Det er jo hullet op til himlen, ikke? Og det er jo, den lille havfrue. Og meningen er, at du kan lægge dig på puder og kigge op. Og lyset herinde skifter hele tiden. Nu har vi sollys i øjeblikket, ikke? Udstillingen er som et teater med lyd, lys, billeder og fortællinger, hvor publikum selv er med i stykket. Her er tingene vendt på hovedet, så ærten er blevet hovedperson. Nej. Hende der prinsessen. Det er mig, der er hovedpersonen. Det er mig, der er den, ikke? H.C. Andersens historie var fuld af fantasi, eventyr og sære fortællinger. Den verden skal gæsterne lege med i. Det er et helt anderledes museum. Også end de fleste museer i hele verden.